bevidst, forandringsvillig, struktureret, fleksibel, målrettet, ambitiøs. Bliv leder og aspirant i Hjemmefix. Vi har fokus på dig og din udvikling, så du bedst muligt kan opfylde de høje krav, vi stiller til vores fremtidige butikschefer. Hvis du er ledertypen og vil have en uddannelse med mange muligheder, er vores leder- og aspirantuddannelse måske noget for dig. Jamen, jeg har valgt leder- og aspiranten Hjemmefix, fordi jeg godt kunne tænke mig at udfordre mig selv. Det er en helt ny branche, som jeg ikke har været i før. Jeg har haft noget ledelseserfaring, og nu kan jeg godt tænke mig at prøve at kombinere de to ting, detailhandlen og de her ledelsesværktøjer, jeg havde. Til daglig butikken, der indgår vi selvfølgelig i den daglige drift. Vi har selvfølgelig nogle helt konkrete opgaver, som vi skal ind og øve med hensyn til at blive butikschef senere hen. Men det gør man typisk ved bare at prøve det gang efter gang. Jeg coacher på den måde, at jeg gerne vil være et forbillede. Jeg vil gerne vise mine kollegaer vejen frem. En god leder for mig er en, der er god til at udtrykke sig ganske tydeligt, en, der er god til at kommunikere, en, der er ærlig, og en, der hele tiden viser vejen frem for ens medarbejdere. Du når dine mål på at arbejde hårdt. Der er kun én vej frem her i livet, det er ved at give dig 100%. Dem, der kan tage en lederaspirantuddannelse, det er folk, der er målrettede og ikke er bange for at tage ansvar. Det vi laver, når vi er på kursusforløb, det er blandt andet at blive undervist i, hvordan man holder MUS-samtaler. Vi kommer på noget DISC-kursus, så vi kan genkende os selv og genkende vores medarbejdere i DISC-profilen, så vi kan bruge det som redskab i hverdagen. Det bedste ved at arbejde ved Hjemmefix, det er det sammenhold, der er. Hjemmefix er en stor familie. Vi holder sammen og løfter i flok, og det kan jeg rigtig godt lide.